Fuldstændig. Er det helt hældt op? Nej. Nå. Og jeg er helt sikker på, at der er en af dem her, der ikke er en energidrik. Hvorfor? Fordi det vil ikke ligne dig ikke at tage en snyder med. Velkommen til en helt blind test af energidrik. Skal jeg lige finde kassen. Det her, det dufter fuldstændig umiskendeligt af appelsinsodavand. Appelsinsodavand? Hold da op. Det er sådan mega sødt til at starte med, så kommer der noget syre. Der er et eller andet minde her. Jeg ved, hvad det er, Filippa. Hvad er det? Det her, det er Fun saftevand, som du har hældt dansk vand i. Måske? Det tror jeg. Eller også er det en energidrik. Jeg ved det ikke. Det her, det smager bare som sodavand. Det smager måske lidt over i sådan Sprite-agtigt. Men den kan jeg faktisk godt lide, den her. Hvis det er en energidrik, så er den i hvert fald meget drikbar. Lad os sige 4 bæver. Lige lidt lækkert. Så er vi hjemme, Filippa. Det her, det er energidrik. Kender du den? Det er jeg helt sikker på, hvad er det her. Det er Fire. Den smager ligesom sådan en energidriksmag, man har defineret. Det er sådan, de smager. Hvis der er nogle frugter i det her, så er den født i et reagensglas i hvert fald. Lad os sige 4 bæver. Den kunne jeg sagtens drikke, den her. Meget, meget sød. Ikke så meget syre. Jeg synes ikke, den smager bær, men den smager sådan, man har tænkt, at bær skulle smage. Og hvilke bær smager den af? Hvad er et sikkert valg her? Måske noget hindbær. Måske også jordbær, synes jeg. Den smager udmærket, men jeg synes, den er lidt for sød. Der mangler sådan en syre, som der for eksempel kom i nummer 3. Bare lige tage en lille skål af den. Okay. For din egen skyld. Når du sådan står og griner, så bliver jeg altså lidt utryg ved det her. Det dufter ikke udpræget godt. Hvad smager det af? Smager det ikke bare sådan en almindelig energidrik? Jeg stoler ikke på den her. Okay. Ja. Det er ikke fondsaft, som du har blandet op. Vi starter med en Sejr. delt førsteplads. Ja. Som selvfølgelig var Fire, som du kender. Ja. Og State. State? Ja, okay. Ja. Det kan jeg faktisk gå, men den har jeg slet ikke tænkt på, at den kunne være en mulighed. Men den skulle jo også smage lidt som sodavand, ikke? Ja. Monster Ultra. Jeg var helt sikker lige til at starte med, det er fondsaftevand, det her. Faxi Kondi. Vandmelon. Vandmelon. Ja, så Ja, men det var ikke... tæt på. Nogenlunde samme størrelse som et bær, kan man sige. Ja. Men det er Fire energidrik med et twist af chili sauce. Jeg kommer til ret meget i, så jeg var imponeret over, at du ikke synes, det var stærkt. Jeg tror, det ligger i bunden. Hvor er du led. Men jeg synes egentlig også, den smagte sådan lidt påfaldende meget ligesom Fire. Okay. Det var bare som om, det var en virkelig voldsom bismag af noget andet. Og det var der så. Tak fordi I så med. Hvis der er andre produkter, I kunne tænke jer at se, at vi er testet, så skriv det endelig i kommentarfeltet, så ser vi, om ikke lige vi kan efterleve det. Men hvis State var god... Jeg elsker også State. Jeg tager resten af dem her. Og man smager på et meget godt. Kan I godt? Vil du have mere i dit glas?